Med udgangspunkt i det sorte karton ser vi, at på det sorte karton overlevede de sorte bønner bedst, og de hvide dårligst. Den sorte bønne er jo bedre camoufleret. Og selvom alle i bønnearten har den samme genpulje, er det altså dem, der har den genetiske variation sort, der her har den bedste tilpassede økologiske niche i dette miljø. Da den er bedre camoufleret, har den bedre overlevelsesmuligheder, hvilket er kommet til udtryk i den naturlige selektion. I modsætning ses der, at den hvide bønne har den dårligste genetiske variation ud fra denne genpulje, hvilket gør, at populationen af den hvide bønne står mest for skud. De røde bønner har også en større fordel end de hvide, men ikke lige så god som den sorte. Altså ser vi, at i dette miljø er en større population af sorte bønner. Vi kan altså ud fra forsøget se, at miljøet og den genetiske variation kan betyde meget for en arts overlevelse.